skal vi over til dig, Christian French. Du står i Nørresundby ved siden af en helt speciel container. Fortæl os lidt mere om den. Jamen, det er faktisk en container, som måske nok springer lidt i øjnene, fordi lige her ved siden af, der er fuld gang i karuseller og radiobiler. Men ved containeren her, der står der blandt andet en glad diktator og forsøger at sælge sine Kalashnikov-rifler. Det er alt sammen en del af Amnesty Internationals kampagne her i Danmark, som de er på rundtur med lige nu, og det gør de altså for at sætte fokus på illegal international våbenhandel. Og Jakob, prøv en gang at fortælle mig, hvad håber I på at opnå med den her kampagne? Det vi håber på at opnå, det er at få en international bindende våbenhandelstraktat. Med andre ord, få nogle internationale regler for, hvem der må få lov til at købe våben, og især hvem der ikke må. Således at brutale regimer og diktatorer rundt omkring i verden, de ikke kan få lov til at købe våben til at undertrykke deres egne befolkninger med. Og hvordan kan man så hjælpe til med det her? Det kan man gøre første omgang ved at skrive under på vores underskriftsindsamling. Og det vi håber med den, det er selvfølgelig at få samlet tusindvis af underskrifter her i Aalborg og over hele landet, rundt om i hele landet, for at vise både den danske regering, men også internationale regeringer, at vi her i Danmark bakker rigtig stærkt om at få den her internationale våbenhandelstraktat. Og så skal vi lige videre til en af de lokale frivillige her fra Aalborg. Folk, der sådan er til havnefest her i aften, kan man godt fange dem og få interessen frem hos dem for noget som det her? Det kan man bestemt, især når man forklarer dem, hvorfor vi er her. Og vi er her, fordi at handel med bananer og agurker internationalt er underlagt større restriktioner end handel med våben. Og det vil vi gerne gøre folk opmærksom på. Tak skal du have. Klumpfisk er normalt den helt store